Goddag og velkommen til. Mit navn er Jeppe, og jeg er bartender her på Vesto. Og jeg skal præsentere jer for, hvad der kommer til at være den sidste i rækken af de her ugens cocktails med gin, vi kommer til at køre ind på Vesto. Og vi har valgt at lave noget, der hedder en Minty Tails. Og det er altså med en gin infuseret med frisk mynte. Så tager vi 4 cm af den. Og det er altså endnu en gang bifilter gin, vi har valgt at bruge som base. Så har vi valgt at tilsætte noget Chambord, som er en fransk frugtlikør, bærlikør lavet på mørke brumbær og hindbær. Kunne glimrende substitueres med et produkt som f.eks. crème de mure, som altså er en likør lavet på brumbær. Så har vi noget tranebærjuice, til også noget af det, frisk presset lime, og så Vestos egen appelsinsirup. Vi vil lave både på appelsinkød og skralder for både at få den her søde og den bitre appelsinsmag. For at shake det godt op. Og den har vi altså valgt at servere i et cocktailglas. Sådan her. Strain godt op. Husk at bruge fine strainer for at undgå ekstra nedvanding i vores cocktail. Så garnerer vi lige med frisk lime og frisk mynte. Sådan her. Velkommen et stykke Minty Tails.